Hej alle sammen, velkommen tilbage til kanalen. I dag starter vi en ny serie i Ark. Og hvis I ikke ved hvad Ark er, så er det sådan et overlevelsesspil med dinosaurer og sådan noget. Så vi laver lige vores mand. Jeg tænker at det her er fint nok alt det der. Det skulle lige have sådan nogle der arme. Og ikke sådan. Hold. Eller ikke arme, ikke det. Wow. Ej, det ser dumt ud. Bare sådan der lidt buff. Vi starter i syd 2. Det her, fordi det er varmest sydpå. Wey, så er vi sgu i gang. Yes, det ser godt ud det her sted, vi spawner. Er der nogle farlige ting i nærheden? Nej, ikke lige hvad jeg kan se. Vi starter med at skaffe noget træ. Vælt. Må ikke få til øl. Det er sådan der. Og det her det er ikke et spil, jeg har spillet så meget. Men jeg fik at vide af en subscriber, at jeg skulle spille det her spil, så det gør jeg selvfølgelig. Okay. Hvad kan vi lave? Fremstillinger. Og man skal bruge sten og strå. Man ikke strå det her. Man kan også få det af det her. Hvad er det fiber? Og bær. Og bær. Så skal vi have sten. Og der. Fremstillinger. Og der. Sådan der. Så har vi sådan en stenhakke. Og vi kan ikke bruge den. Nå, jeg kan åbenbart ikke bruge den. En eller anden særlig grund. Så vi laver en til. Drop genstand. Nej, vi skal ikke smide dem alle sammen. Hvordan man lager nye ting? Det ved jeg faktisk ikke helt. Ja. Det må vi lige finde ud af. Og det må I skrive i kommentaren, hvis I ved det. Det er, jeg ved det ikke helt. Og nu ringer det. Er vi sultne eller noget? Hvad? Kan man ikke tage det hernede og bare æde? Okay, 6 her. Men fuck, falden den ikke. De ligger heroppe. Hvad er derfor? Hvad er det der? Skal vi prøve for en? Kom her, dit svin. Kan man ikke trække krop? Kan man ikke gøre noget med det? Jeg vil ikke trække den. No, okay. Ja. Brug den her, okay. Og det fryser lidt. Fremstillinger. En fakkel. Vi skal have noget flint og noget sten. Så kan man ikke slå her. Og så få det. Flint. Hvor var det ikke sten? Kan vi ikke slå sådan en lille en? Og i sten. Sådan der. Fremstillinger. Sådan der, så laver vi en fakkel. Og vi skal have noget mad. Jeg piller lige nogle narkobær. Vi skal have masser af mad.
skal bare finde noget varme. Jeg står med en fucking fakkel. Hvor man kan sætte den. Hvor er den henne? Jeg vil tilbage. Hold bare. Hvordan får jeg den? Og en smule varme. Hvordan samler jeg den op? Nå, samler den. Ups. GG. Det giver en smule varme. Det vil jeg bruge. Sådan der. Så har vi sgu lige fodret. Nej, man lager ting. Jeg ved ikke. Kan I se det nogle steder? Burde det ikke stå herinde? Fremstillinger. Smid alle genstande. Nej, det er ikke her. Ja. Nu skal jeg den måde. Nej, det er ikke sådan der. Hvor fanden er det henne? Jeg har en fucking sadle. Det skal jeg bruge den til. Jeg vil taste i. Nej, vægt. Alt det ser godt ud. Det kan man opgradere eller sådan noget. Cool. Og skal vi se om vi kan runde 10 likes på den her video. Så er jeg meget taknemmelig. Ja. Nå, man skal sikkert i level for at kunne lære ting. Det ved jeg ikke. Det er level lige 3. Det regner meget. Vi går ind under i 3. Ej, vi flækker vores fakkel. Det går ikke. Det er dem, der skaffer os varme. Og hvis I vil ind og spille på den her server med mig, så er der link i beskrivelsen til videoen. Eller nej, til serveren, undskyld. Hvad fuck? Skid jeg det? Kan man det? Fuck, hvad sagde jeg? Fuck, man. Nu burde jeg finde et sted at bygge ned lige fra. Okay. Og der er lige... Nu fryser jeg. Okay. Kan den bestemme sig? No! Den gik i stykker. Fuck. Er der noget, vi mangler herinde? Fremstilling. Hvorfor fuck ved jeg ikke, hvordan man gør det? Vi laver lige ny af den her. Fremstil alt. Nej, det er ikke der. Vi laver bare en af den der. Så gør den. Og vi er tilbage med nogle flag. Jeg lader mig en til den her. Okay. Jeg tænker, at vi skal bygge et hus her. Hvad fanden er det her for en tyk motherfucker, der kravler der? Men jeg husker like videoen. Og skriv i kommentaren, hvis I ved, hvordan jeg kan fremstille nye ting. Hvorfor er det, jeg slår med den her? For helvede. Okay. Sådan der. Jeg tror ikke, vi ser sulten med. Hvad fuck? Vi skal ud og se og finde nogle dyr. Okay. Stamme. Fremstillinger. Hvad er det, jeg fremstiller ting? Åbn inventar for at anvende. Fuck. Det. Level 1 dag region. Opstilling genstand. Det må være henne under. Drop genstand. Reparere. Brug genstand. Der står sgu ikke noget om, hvordan man laver en ny.
Altså jeg har spillet lidt før sammen med en ven, og der stod der man kunne lagre. Lagre hvordan? Max holdbarhed. Oh my. Bang. Ikke sådan en lille sindssyg en den derovre. Vi venter med at gå amok på den. Holy shit! Den derovre går amok. Hvis den kommer herover, ikke mand, jeg er død. Jeg løber lige lidt væk fra den. Hallo? Åh nej. Jeg har egentlig aldrig set sådan en T-Rex, eller fuck det hedder i det her spil. Nu bør jeg finde noget. Men den kan jeg fryse, mand. Det er fucking godt være. Skal vi se, om der er nogle piratfisk? Hvad fuck er det her? Hvad er de, motherfucker? Du er træt. Stop med at bevæge dig. Hey, kom op. Jeg drukner. No, jeg drukner. Kom ned. Op til overfladen. Jeg bukker, tror jeg. Jeg kan ikke få noget luft. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke komme op. Jeg overlevede lige. Fuck, man. Nå, men hvad fanden? Går den der mok nogle gange, gør jeg? Og så fucking... Ja, Gud værne med dig. Vi har ikke noget energi tilbage, og vi skal have noget at spise. Skider jeg lige igen. Hvorfor kan jeg ikke bruge mine hænder? Spise lidt imens. Tag dem nu. Hvad har vi fået for noget bær? Bær noget. Og vi tager dem der også. Sådan der. Så er vi godt fyldt op til næste episode. Så jeg tænker bare, at vi ender det nu. Så for de små, husk at smide like. Og tjuf!